Velkommen til en særudgave af Brøndby Lyd. Det her det skal handle om en Brøndby-legende. Det er fjerde afsnit i vores legende podcast-serie, som hedder Min Største Kamp. Og i dag der er det Per Nielsen, der er min gæst. Han behøver ikke en større introduktion for folk, der holder med Brøndby i hvert fald. Per, velkommen til. Tak for det, Tak fordi du ville komme herop i uh, Torpedo Moskva-lounge'en, uh, hedder den vel? Det tror jeg. Ja. Uh, Per, jeg vil gerne starte med at spørge dig, som jeg også har gjort de øvrige, som jeg har haft med i, i programmet her. Hvem synes du egentlig er den største Brøndby-legende? Jamen for mig, så er det jo meget naturligt, at det er Per Bjørgaard. Altså han har startet den her klub, han har bygget alt det op. Altså jeg har, jeg har selv været en del af det her i 40 år efterhånden. Øh, og, og, og har, har, har også kendt Per øh, i mange år og spillet sammen med, med begge hans sønner. Og, øh, og jeg, har, jeg har gået sådan i baggrunden øh, tidligere, hvor jeg har set, at han har, han har bygget de her forskellige hold op, og den her klub op, og, og så for mig, så, øh, så må han være den, være den største. Søren Kolding sagde det samme, så øh, der er i hvert fald... Øh der er noget om, om snakken med, med Per Bjergård. Han er svært at komme udenom, i hvert fald, når man taler legender herude. Den her øh, interview-serie, den, øh, den laver vi sammen med, med Otze, og øh, man kan allerede finde afsnittene med Kim Vilford, Søren Kolding, Ole Bjør øh, på vores øh, YouTube og på, øh, på Brøndby øh, podcast-platforme. Øh, per, som sagt, omdrejningspunktet for de her samtaler, det er øh, min største kamp, så jeg har givet jeg har dig en svær opgave, øh, fordi jeg forestiller mig, at der er mange, øh, der er mange at vælge imellem. Men du skulle ligesom udvælge din største kamp i Brøndby. Men det, det er på dine præmisser. Øh, så, så kan du ikke fortælle os, hvilken for kamp har du har valgt, og hvorfor har du valgt netop den? Jamen, jeg har valgt øh, en, en Brøndby-FCK-kamp øh, her på, på banen for en del år efterhånden øh, siden. Det var i 2005, hvor vi vandt 5-0. Øh, altså dengang, der, der var Brøndby-FCK, det var... Det var noget særligt for os spillere, og for fansene specielt, øh, at slå dem, eller være med til at slå dem 5-0. Det var, det var meget stort også for mig. Jeg er glad for, at du har valgt en, en kamp i i nullerne, fordi indtil videre har vi kun haft kampe fra 90'erne. Øh, så det er godt lige at få lidt, ja. lidt med fra, fra et andet år og årti også. Øh, lad, os, lad os få sat rammen for den her kamp. Ja. Øh, Michael Laudrup var træner, og I havde fået samlet et, et stærkt hold. Hvordan husker du generelt tilbage på, på sæsonen 2004-2005? Det er rigtigt. Vi havde jeg synes også, vi har fået samlet et, et, et voldsomt dygtigt fodboldhold. Øh, og i perioder spillede vi ved noget af det bedste fodbold, jeg, jeg overhovedet gjorde i min, i min karriere. Øh, det gjorde vi under Michael og John. Øh, og det kulminerede selvfølgelig det år, hvor vi blev, øh, blev mester i, i 2005. Øh, men, men, men som jeg husker den der sæson, så var det jo sådan en lidt, lidt blandet sæson. Altså vi smed faktisk en, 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 en del point, og jeg øh, tror, vi tager eller fem kampe i løbet af sæsonen, og spiller også en hel masse uger, men, men ender alligevel med at vinde med 10-12 point ned til, til FCK. Øh, og, og specielt i, øh, i foråret, der hvor, ja, hvor vi vinder 5-0 og senere 7-0 også og, og over herfølge, og jeg tror vi vinder 4-0 over IGF, øh, spiller vi noget voldsomt flot fodbold. Øh, så så det, det står i hvert fald stærkt i erindringen. Ja, og sådan optagten til den her FCK-kamp, der så kommer i, i foråret, det var jo Dengang Brøndby og FCK direkte duellerede om guld. Hvordan husker du de opgør, hvor altså der var mere på spil end bare æren og vinde derby. Det er altid fedt, ja. men når der også er guld på spil. Ja, lige præcis, altså, altså men generelt er altså, det bare de der kampe dengang. Det altså det, det var jo dem de mest mindeværdige kampe. Der, der der var og man husker husker tilbage på på stor glæde, og hvis, jeg, hvis der er noget jeg savner den dag i dag, så er det der, så, så er det de kampe. Det er det. Altså der var en enorm spænding. På, på, på tribunerne og også blandt øh, journalister op til kampene. Øh, der var enorm øh, opmærksomhed, øh, og vi kunne selvfølgelig også, også mærke det på os spillere selv, øh, at det her det, det betød meget, øh, og det betød måske specielt meget for, for os, der, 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 der havde været i klubben i mange år, og, øh, og som, som vidste, hvad det betød for de her fans også. Mm. Og så kommer så den her kamp mod, mod FCK. Kan du huske... Øh hvad var ligesom, øh, situationen op til den her kamp? Øh, kan du huske det? Nej, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke øh, specielt huske til, til, til den kamp. Men, men, men alle, alle Brøndby-FCK-kampe dengang, de var, jo, de var jo meget, meget specielle. Øh, og det var jo... Altså, dengang der lå vi jo næsten nummer et eller to med, øh, hele tiden, når, når vi mødtes. Så selvfølgelig så, så, så betød det noget. Men, men vi havde også sat nogle point til op til den. Og sådan nogle ting, mm. jeg var måske lidt usikker på, hvor vi... Hvor vi stod og, og vi havde mødtes to gange tidligere i, i sæsonen øh, med en sejr til hver, øh, så, så vi var måske lidt usikre, øh, men, men, vi, men man var altid voldsomt opsat, og hvis man ikke var det, så, så blev man det, når man kom, når man løb ud på, øh, på, på, på banen og, og kunne høre brøllet fra alle dem der stod nede på ja, den nede facet tilbyden dengang, øh, og det var det var specielt. Ja, jeg kunne det. Jeg stod, faktisk, jeg stod faktisk lige dernede og så ja. kampen. Jeg var ikke øh Ja, var jeg var jo 13-14 år. Stod nede ved den forreste bande dernede ja. og, øh, og husker kampen øh, mod FCK meget, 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 meget tydeligt. Ja. Øh, efter få minutter, så, så stiger den der unge ranglede knægt jo til værs og, ja. og, og hætter, hætter Brøndby foran. Ja. Øh, hvordan husker du det at komme foran så tidligt? I kampen. Ja, jeg sidder faktisk for det kuldegysninger nu, ikke? fordi altså, sådan havde man det også dengang. Jeg, jeg ved, der hænger et billede rundt omkring her, hvor, hvor netop hvor jeg øh, krammer Akker efter, han har scoret, hvor man kan se, at han også har, har de her kuldegysninger. Og, og, og sådan var det bare, det var så specielt. Altså, og Agger har jo et kæmpe brøndbyhjerte også, og havde det også øh, allerede dengang. Øh, så jeg vidste jo også, at det betød enormt meget for... Ja, han fik scoret øh, mod dem. Mm. Øh, så det var jo, altså det var, det var vigtigt, fordi vi vidste jo også dengang, at det var enormt vigtigt at komme foran i de her kampe her. Ikke? Ja. Så kom man så tidligt foran, så, så gav det også noget ro. Ja. Kan du også nærmest se Robotski for dig i slow ned i målet der, strække sig, altså helt den... Øh, jeg kan se det på ja, der, kommer, var, der, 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 var, der, var langt, der var ja. derude, men dem, dem, det, var, det var godt hættet ind. Ikke? Det var langt udefra, det var, det var flot mål. Ja kan man godt fornemme som fodboldspiller når det er man kommer foran så tidligt i sådan en kamp at okay det her det kan blive en dag hvor hvor vi kan, kan ramme noget ja nogle gange kan man godt men, altså, som jeg sagde før de, i, i de her kampe der vidste vi bare at det, det, det var vigtigt at, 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 at komme foran og at ligesom få kontrollen det betød meget at komme foran lidt noget af de kampe her mm. og, og, det, og selvfølgelig var fansene allerede med os men når man lige scorer efter to tre minutter, okay, ja. så, øh, så giver de også lige et, et, et ekstra boost, og øh, det var også godt. Ja. Nu er du selv det her billede af dig, et legendarisk billede. Øh, kan du, hvordan var dit makkerskab med, med Daniel Lager? Jamen, det var det var, det var, det, var, rigtig godt fra starten. Altså, Daniel kom jo ind, øh, efter vi havde sagt vel til, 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 Andreas, øh, og, og Andreas, han var jo Altså, han var, han var dygtig, og rigtig dygtig, og havde givet os en masse erfaring. Øhm, og så kom den her unge gut, og der var jo rigtig mange, der, der, der frygtede, at man, om man nu vil savne Andreas. Øhm, og, og det gjorde man ikke. Altså, Daniel, han gik ind og tog enormt ansvar for, for starten. Og, og vores samarbejde, det, det fungerede stort set også bare for, for, for dag i dag. Så øhm, der kunne man godt se, at han havde gang i noget, noget stort rimelig hurtigt. Ja. Hvordan var han uden for banen Han, er jo, han har jo haft en lidt speciel øh, Gemyt Altså øh, Sådan meget vestere sagt ikke jo, jo. Det kunne du måske meget godt lide Ja, ja, jeg, der, der har jeg også boet det meste af mit liv, så det, det passede måske meget godt, og der var, der, der var to fra Vestegnen nede i, i forsvaret, så vi, vi ville stort set vinde på hver en pris, og sådan var Daniel også, og, og også, også til træning for den sags skyld. Og uden for banen, der var han, altså han var enormt social, jeg deltog i alle vores arrangementer også, og, og, og var enormt festlig at være sammen med, og, og, og det smittede bare af på, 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 på banen også, fordi der var alle ved ham, det bedste, så alle hjalp mm. ham i gang med, med, med noget stort, kan man sige, og, og, og han, han faldt jo hurtigt ind i, i det på, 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 på holdet, og, og det tror jeg så nok gør med, at han simpelthen var så vældig af, af alle. Ja, og, og så længere frem på banen var der jo uh, Thomas Kallenberg, ja. som jo også uh, virkelig braget igennem ja. i, i den her sæson og scorede to mål i den her ja. uh, FCK-kamp, altså hvordan var han, og uh, hvordan så du ligesom hans udvikling i løbet af den sæson der? Ja, men også altså, der er ikke nogen tvivl om, jeg sagde det jeg har sagt før. Altså Daniel og, og, og Thomas, det var <laughs> de to største talenter. Øh, jeg, jeg har spillet spillet sammen med, og jeg har oplevet for deres deres start, mm. kan man sige. Helt klart de to største, øh, og, og de har begge to haft en fantastisk karriere. Og, øh, og, og, og Thomas var jo lidt ligesom øh, lidt, lig, lig, ligesom Daniel, ikke med det samme temperament, han var lidt mere, mere stille, men inde på banen var han jo en leder også fra, starten, og altså var vi, et, havde vi problemer nede bag vi kunne næsten altid bare give Thomas, Thomas, bolden, så skulle han nok hjælpe os med at få fundet ro på spillet igen, mm. og, og, det, var, altså, det var virkelig en, en fornøjelse at spille sammen med ham. Ja, det er jo ham, der han gør det til 2-0, mener ja. jeg, mod øh, FCK, ikke? Jo. Ja, og så skulle han igen til 4-0, ja. ja. Mm. Og i med, med en vanvittig afslutning øh, til 3-0, er det ikke sådan? Jo. Hvor han skyder totalt spidsvinkel. Ja, ja. ja, ja. Øh, altså, hvornår, hvornår går det op for dig, at I har gang i en kamp, som kan blive historisk? Jamen, altså, vi, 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 vi spiller godt. Vi spiller virkelig god fodbold, og øhm jeg tror også, vi brænder straffe øh, i løbet af kampen, og jeg tror, Skovbo er alene igennem også, øh, altså, hvor han, han, han brænder, så, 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 så vi, vi bliver ved med at skabe chancer. vi øh, vi, altså, vi kommer for hurtigt foran 2-0, men så går der jo der går jo lang tid, inden vi, vi scorer til tredje mål, men i den periode, der har vi stadigvæk overtaget, synes jeg, og, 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 kommer frem til, en, til, til en del chancer. Øh, så, så vi kunne godt have ført 3-4-0 eller øh, tidligere øh, i, i, i kampen. men, men så, så man er selvfølgelig altid lidt forsigtig, fordi man ved, man ved jo godt, altså de havde dygtige spillere, og hvis de pludselig havde kommet på 2-1, jamen hvad, hvad, hvad så, ikke? Øh, så så vi, vi var vi var fuldt fokuseret, og, og da vi først kom foran øh, 3-0, øh, så var vi så var vi ikke så nervøse mere. Og da så fansene, de står og synger 4-0. Så begynder de jo også at synge 5-0, fordi så kommer Janne Sejnen ind og synes, at, øh, ja, at, at skovbrug lige skal have muligheden for ja, at gøre det godt igen. Ja. Øhm, 5-0, altså hvad tænker man? Du står dernede i den anden ende og tænker, what? Ja, men, altså, jeg tror faktisk, det var Michael Audrup, der sagde bagefter i den interview at det her det er jo historisk, og der kommer til at gå en 10-20 år inden ja, det, det igen. Og ja, nu er der gået 15, ikke? Så, og det er ikke sket igen, så, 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 vi var godt klar over, at, at det, det var noget stort, vi var med til. Altså det, der havde været nogle, øh, nogle, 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 fire etter, i hvert fald nogle, nogle, nogle gange, vi havde mødtes, men, men 5-0, det var, det var stort, og så, øh, og så mod dem, øh, det, det var vi alle, alle, rigtig glade for, og specielt dem, der, der stod nede på Faxe. Altså, det har undervirket virkelig dem øh, den succes. Ja, ja hvordan husker du sådan stemningen på stadion den dag? Det var også en dejlig solskinsdag, som jeg husker det. Ja, det, det tror jeg, du har ret i, <laughs> øh, jamen, altså, fuldt hus, øh, rigtig mange mennesker, øh, god stemning, godt fodbold. Øh, jeg kan ikke rigtig huske, altså normalt så har jeg, plejer jeg også at gøre huske de der sindssygt flotte tifo, og de fik lavet. Jeg kan faktisk ikke engang huske, om der var en til den kamp der. Det var, men, men det er meget kampen, der sidder i, mm. i, i, i hovedet den dag i dag. Øhm, men, mm. men, men som jeg startede med at sige også, altså de her kampe, det betød meget for mig, fordi jeg også vidste, at det her, det betød meget for, for, for klubben ja. øh, at, at spille de her kampe. Ikke? Hvordan, hvordan reagerer man så, når man lige kommer ned i omklædningen og sidder og lige er sund og Tænker, de det blev sgu 5-0. Altså. Ja, men det, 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 er svært at komme ned og sunde sig, fordi man er helt op at køre, altså, og og råber og skriger, og er simpelthen så glad. Og, og sådan ting, altså, når man sunder sig første gang, altså, jeg kan huske nogle af de, de, de store sejre, der, der, satte jeg mig ud på toilettet alene, og, og de så et par minutter, og ting, det, var, det var rigtig svært at sidde og, og sunde sig sammen med, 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 resten af holdet, eller resten af træner og leder, fordi alle var simpelthen op at køre. Det, det vi vidste godt, det, det var, Mm. Det var historisk. Ja. Det sagde Michael Laudrup. Var han også op at køre? Han fremstår jo så meget roligt, gemyt, Michael. Ja, men Michael, han er jo sindssygt cool. Det, ja. det, det er han jo, det har han jo altid været i sin karriere, og det var han også som træner. Men altså, jo, jo, altså, når vi, han var også glad, og han vidste også godt, at og det, det var... Det var stort. Altså Michael, Michael ville vinde hver eneste gang, men han ville også gerne have, at vi spillede godt. Mm. Og, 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 det betød meget den måde, vi også gjorde det på. Ikke? Øh, altså som sagt, vi spillede godt i den periode. Det var, altså, vi smed faktisk for mange point til egentlig at blive mester, men altså, de andre de smed også point. Og, vi, og, vi, og vi, vi spillede, når vi spillede godt, så spillede vi rigtig godt. Ja, det er faktisk sjovt, du siger det der med, men, at I smed en del point, fordi jeg så øh, for nogle år siden den der øh, video, der blev lavet, nyeste øh, Nye Stjerner, tror jeg den hed, hvor man følger hele sæsonen, ja, okay. og ligesom ser, øh, ser... flashbacks fra alle kampe og sådan noget. Og der kan ja. jeg huske, da jeg så den, tænker, jeg følte lidt på bagkant, at vi var gået igennem sæsonen uden at tabe, fordi at ja. tilbage stod jo de der store øjeblikke, 5-0 og 7-0, men vi var så gode, vi spillede så fantastisk fodbold. Ikke? Ja. Ja. Men, men det er rigtigt nok, der var altså nogle, nogle swips undervejs. Ja, det, det var der, og vi, og vi havde faktisk ikke scoret så mange mål. Altså indtil til slutningen, hvor vi pludselig vinder 4-0 og 5-0 og 7-0, havde vi endelig ikke scoret så voldsomt mange mål, som vi tidligere har scoret. Jeg tror, vi sluttede af med at score nogle af 60 mål. Og der har vi jo tidligere ligget over Til gengæld lukker vi ikke ret mange mål ind i den sæson mm. Så vi havde også arbejdet stærkere Det har Daniel jo også en, en, en stor ære og det havde vi arbejdet, arbejdet hårdt for På, på forsvaret etableret lidt bedre end, end tidligere Ja Hvordan var det at være en del af det her? Du, du har jo været en del af mange øh, brøndby Også andre succesfulde brøndby Hvordan var det at være en del af det der hold i 04 -05? Ja, men det, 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 det var specielt, og det var det i hele taget, altså alle årene om, om, omkring uh, Michael og John. Uh, altså, jeg synes jo også, vi, vi spillede godt i, uh, i, i de foregående år, uh, der, der endte vi desværre bare ikke med at blive, blive, blive mester. Uh, men, men 2005, uh, senest gang vi blev mester, så det, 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 det står jo det står stadigvæk stærkt for, for mig og for, for mange, tror jeg. Mm. Uh, og, og, og jeg tror stadigvæk, at uh, hvis du også spørger Michael og John, så, uh, så husker de også glædeligt tilbage på den her sæson, fordi at det, var, det var ligesom kulminationen på, på noget stort. Ja, men det var, ikke, det var ikke en tanke, man havde dengang, at uh, nu ville der gå ja, ej, nej. 15 ja, år, jeg ikke før, at, ja, hvor vi... Ja. Du tænkte ikke, at vi skulle sidde her i 2020 og tale altså, om, at Brøndby og ikke og havde og vundet og mesterskabet igen, vel? Nej, nej det, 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 det troede jeg bestemt ikke. Der, der, der er sket en masse ting, som... Øhm, som vi nok ikke skal ind på her, men, men som, som, som har gjort, at, at vi desværre har kommet i en situation, hvor der er så mange år siden. Øhm, men vi kan vi må glæde os over 2005 stadigvæk. Ja. Det kan jeg heldigvis. Ja, og det er derfor, vi sidder her i dag. Det er så ja. dejligt, at man kan huske det så tydeligt, selvom det er, selvom det er 15 år siden. Øh, du sagde det her med, at øh, det var historisk at vinde 5-0. altså. Jeg kan, jeg kan huske at nogle af de år, hvor Brøndby har været meget langt væk fra FCK. Der har man nærmest for, som fan siddet og tænkt, de må bare ikke slå vores 5-0. Ja. Har du også tænkt det nogle gange? Ja, ja. Den, den skal vi altså have. <laughs> ja, ja altså Jeg, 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 jeg mindes et par år efter, jeg var stoppet, der tror jeg, de førte 4-0 faktisk på et tidspunkt. Uh, og så, de skal bare ikke. 5, det de skal de bare ikke op, på lad bare lige beholde okay. den her de Det er, er, er hårdt svært, men det den rent nok sådan havde jeg det også, og den har jeg det sikkert stadigvæk, hvis så, så, så det, den kan vi stadigvæk prale af, at, at, at vi har det. Det er meget sjovt. Tror du, den bliver slået nogensinde? Nej, det tror jeg faktisk ikke, det gør Altså, De, de har jo vist at de her kampe, de er, de er tætte, og det var de jo egentlig også de fleste gange dengang. Øhm, men sådan nogle gange, ja, så, så har man, som vi havde det, et voldsomt, voldsomt øh, godt fodboldhold. Og så havde de en, en finde, som vil hjælpe til på, til sidst, kan man sige. Så, men men dem, dem bliver, jeg tror, at slå. Ja. Hvordan reagerede FCK-spillerne efter den kamp? Kan du huske det? Øh, nej, de var de var med, altså, de, de, de fleste de kender jo hinanden på, på, på kryds og tværs, og vi mm. har spillet mod hinanden, så, så de er jo også professionelle og siger pænt tak for kampen og så, og så videre. Ikke? Du havde været rasende, hvis du havde den anden vej rundt. Ja, jeg havde nok ikke sagt, at Ja, Det havde jeg, det men det var jo jeg. Jeg, jeg havde da tabt, og jeg havde endnu mere tabt til, til dem. Det, det gjorde jeg. Per, det var lidt snak om, øh, i hvert fald, den kamp, du havde valgt i, i den her sammenhæng. Der har været mange, mange store, og derfor skal vi også prøve at lidt ud nu til, til din Brøndby-tid generelt. Fra, fra 04-05 til en lang øh, karriere som spiller i, i Brøndby. Hvorfor endte du med at, øh, at vige <laughs> halvdelen af dit liv, skulle lige til at sige, til, til den her klub? Ja, yeah, altså jeg var, jeg var jo lidt, lidt, lidt en øh, tryghedsnarkoman. Øh, altså jeg, jeg havde det jo sindssygt godt i den her klub her, øh, og har det jo stadigvæk den dag i dag. Øh, så det, altså jeg jeg, jeg, jeg er vokset op herude på Vesten. Jeg har kommet her i, i klubhuset, siden jeg var 6-7 år kendte rigtig mange trænere, ledere, som sidder over i klubhuset den dag i dag. Øh, har jeg selv haft. Og så, så det er, jeg ved godt, det er lidt klichéagtigt, men det er den her, man har, føler sig en, en stor familie. Og sådan havde jeg det også i, øh, i rigtig mange år. Øh, så da der kom nogle tilbud, eller der kom nogle henvendelser, eller en eller anden, så tænkte jeg jo altid, jamen, ja... Jeg ved jo godt, hvad jeg har. Jeg ved ikke, hvad jeg får, og, og for, for, forlade det her. Og, og det var heller ikke altid, at det måske var det rigtige tidspunkt for klubben, hvis jeg skulle have været videre. De havde måske ikke lige nogen andre erstatning eller en anden. Så hver eneste gang, der kom noget, noget, noget så hævde Per fat i mig og sagde, at det, det, det er nok ikke det rigtige tidspunkt. Nå, okay, så, så bliver vi, og så lavede vi som regel en ny kontrakt eller en eller anden. Var der nogle gange, hvor du selv sagde nej til noget, eller var det altid Per? Altså, jeg ved jo ikke. Jeg, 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 der, der er jo masser af agenter, der har taget fat i mig, også efterfølgende, og sagt, øh, hvorfor tog du ikke afsted dengang? Hvorfor tog du ikke afsted dengang? Og, og Per sagde også en gang til mig, at det var ikke altid, at han tog fat i mig, når, når, der, når der var noget. Fordi altså, som sagt, det var ikke altid, at øh, det lige passede i klubbens planer og sådan noget. Altså, hvis, hvis, det, hvis det helt rigtigt var kommet, så, så kender jeg jo Per så godt, så havde han jo også sagt til mig, Per, nu skal du måske tage afsted. Mm. Altså, jeg havde det rigtig godt her. Jeg... Øh, jeg kunne godt tjene flere penge, hvis jeg var taget til udlandet, det, det er da helt sikkert, men, men, men det var ikke altid det der, det, der betød meget for mig. Jeg spillede med om, om mesterskabet hver eneste år, så, så det, var, det var egentlig det, der var vigtigt for mig. Jeg kunne lige omklædningsrummet, jeg kunne lige træne og ledere, der, der var igennem klubben her, så, så jeg havde det jo godt her, så jeg, havde ikke, jeg havde, på noget tidspunkt havde jeg havde ikke følt, at nu skal jeg afsted. Når du så ser tilbage på det nu, er det så, altså selvom det ikke var, var sådan plan fra starten, nu skal jeg spille i Brøndby resten af min karriere, øh, men, men det bare var noget, der ligesom skete. Er du så stolt af det i dag? Jeg, jeg er super stolt af det. Altså jeg er super stolt af, at jeg har, har spillet i den her klub. Uh, altid. Um hvis jeg kigger tilbage, om jeg skulle have gjort det anderledes, så, er det jo, så, så, vil jeg ikke have gjort det. Men jeg er blevet enormt, altså efter jeg har stoppet, jeg er blevet glad for at rejse, og jeg rejser meget og sådan øh, med min familie. Øh, og, og, der kunne jeg da godt have tænkt, når man skulle have forsøgt at bo i et andet, andet land og sådan ting. Det kunne da være super interessant. Øh, men jeg har altid været glad for Vestegnen, jeg har altid været glad for den her klub her, så for mig er det også bare været naturligt at, at, blive. Bor du stadig på Vestegnen? Det gør jeg bor stadig på Vestegn, er stadig i Brøndby. Ja, ja, ja. <laughs> ja, ja. altså det, det, ændrer sig nok ikke. Åh, oh, det skal jeg jo ikke sige. Altså nu, nu, det kan jo godt være, det gør det her. Altså det, det kan man jo ikke, øh, det kan man ikke spå om, eller, men, øh, men, ja, så vil jeg i hvert fald komme tilbage igen på et tidspunkt. Ja. Øhm, du er jo så noget så sjældent som en, en one-club man. Øhm, du ser jo også meget fodbold i dag. Mm. Der findes ikke ret mange af dem. Altså, ja. Hvorfor tror du da, at øh, er der er kommet så mange penge i fodbold, er så mange øh, ja, penge i at rykke spillere rundt, eller ja. at, har man bare ikke de samme klubfølelser mere? Ej, det, det, det er nok en kombination, for altså, du, du ser nok ikke de samme klubfølelser hos spillerne mere. Øh, og, og så tror jeg også, at, øh, at spillerne øh, tænker måske lidt mere på på deres liv efter fodbold, end, jeg gjorde. Og det er de jo godt klar over, at hvis de spiller i en dansk klub hele, hele deres liv, så, jamen, så bliver de måske også nødt til at lave noget bagefter. Og det, det, er, jo, det er, jo, fint. De skal, de skal tjene nogle penge i, i den relativt kort tid, de, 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 kan spille fodbold. Så hvis de kan komme til udlandet og få den her kæmpe oplevelse, så, så gør de det, og det, det kan man jo, det kan man jo godt forstå. Men synes du, det er ærgerligt, at vi ikke ser flere af sådanne typer som dig? Altså, nu, nu holder jeg jo også med, med Liverpool, og jeg, jeg kunne ikke lade være med at synes, det var en lille bit smule ærgerligt at skulle se Steven Gerrard først i en anden altså klub. Når, kan du følge mig? Ja, det kan jeg godt. Ja, det er helt seriøst. Jeg, jeg er også kæmpe Liverpool-fan. Så øh, ja, ja, altså det, det, det... Jeg ved godt, det er meget romantisk. Altså, ja, det, det, det er det, og, og det skal vi nok passe på med, fordi altså, jeg, jeg, jeg tror desværre ikke, at... Øh, Ja, det kommer til at ske ret ofte. Det kan godt være, at, at, at du, du kan finde en uh, i, i nyerne, og næ, som, uh, som bliver det meste eller hele deres liv i, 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 i samme klub. med. jeg tror desværre, at det er være Nu var det jo ikke fordi, at der var nogen af os, der regnede med, at uh, Kevin Vilcheck, han skulle spille i Brøndby hele sit liv. Han kom jo til uh, midt-slut 20'erne og uh, rejste igen som... Uh 31 år, tror jeg. Men han havde alligevel fået opbygget øh, noget herude med fansene og i forhold til klubben og øh, slog Epson's øh, målskåringsrekord osv. Så, så der var noget med, at Vilcek var sådan lige begyndelsen på en legende herude i hvert fald. Øh, noget, som meget få udlændinge i øvrigt øh, er blevet her gennem tiden. Det har han så i hvert fald øh, fået, øh, fået ødelagt godt og grundigt. Altså, hvad siger du til at se sådan en skifte? Altså, normalt vil jeg jo sige, det er jo, det er jo også bare noget, der sker. Altså, det, de, som sagt, som jeg sagde lige før, de skal jo de skal tænke på at tjene, tjene nogle penge øh, i deres relativt korte karriere. Problemet med, med, med Vilsjæk og, og det, at prøve at forklare, når jeg får det her spørgsmål, det er, at man bliver også nødt til at kigge lidt ind i de her følelser, der er. Øh, specielt de her mennesker, der står nede på sydsiden. Men også, øh, også andre klubfolk, som... Altså, hus tilbage på, at i starten af hans Brøndby-karriere, der var han ikke særlig god. Han scorede ikke særlig mange mål. Han, han havde det faktisk ret svært i, i, i Brøndby i starten, og han fik enormt meget støtte fra omklædningsrummet, fra trænerledere, fra holdledere, fra fans, som, som virkelig, virkelig bakkede ham op. Og, og derfor så tror jeg, det gør gør så ondt, som det, som det gør på rigtig mange brøndby fordi de, de føler jo virkelig, at de, de var med til at, ligesom at vinde hans karriere. De blev ved med at støtte ham, de blev ved med at bakke op omkring, selvom han ikke spillede særlig godt i starten. Øh, og, og, og så, øh, så gør det ondt, når man ser sådan et skift. Ja, gjorde det også ondt på dig? Ja, jeg tror ikke, det gør lige så ondt, fordi jeg, jeg, jeg ved desværre godt, hvordan, øh, hvordan nogle øh, spillere de, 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 de tænker. Mm. Øh, men jeg havde, også, jeg havde også set, at, øh, at han havde valgt en, en, klub i Polen i stedet for eller noget, noget. Ja, Apropos sådan en klubfølelse og sådan noget, så, så var der også en, øh, en gang, hvor du selv og sammen med Dan Anton Johansen kom noget i vælten. Øh, fordi I udviste øh, klubfølelse i hvert fald. Øh, der var den her konflikt med øh, med Spillerforeningen, hvor I, øh, I kom til at gå under øh, navnet Skruebrækker. Ja. Hvordan husker du tilbage på den øh, periode i dag? Ja, det er rigtigt. <laughs> Dem bliver jeg også med om en gang imellem stadigvæk. <laughs> Jamen for mig, så, så, var det, så var det den mest naturlige ting at, at gøre øh, på det tidspunkt. Altså, vi, jeg kan ikke helt huske, hvad, hvad det hele det handlede om, men altså, for os så var det naturligt, at vi, vi, ville, vi ville spille fodbold. Vi gad ikke alt det her fagforeningssnak, og det ene eller andet to år, og så havde vi en sindssygt vigtig Europacup-kamp, øh, som, som lå der. Og, og, og jeg kunne, ikke, jeg kunne, ikke, leve med mig selv efterfølgende, hvis, øh, hvis den kamp den ikke blev spillet, eller, eller der, der, var, der, var, der var gamle Aalborg-spillere, der skulle ind, og de havde, de havde måske gjort det bedre, end vi endte med at gøre det. Øh, men, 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 det kunne jeg ikke tilbyde klubben, det kunne jeg ikke tilbyde de her fans her. Så for mig var det egentlig naturligt, at sådan har jeg det stadigvæk den dag i dag, når jeg bliver spurgt om det. Øh, og så ved jeg godt, der er, der er mange, der ikke synes, det var så smart, men altså, det, det har jeg ikke slet ikke fortrudt. Mm. Og hvordan, hvordan, var det med, med den Anton? Ringede du til ham og sagde, hey, vil du med til træning, eller hvordan, hvordan det, skete det? Ja, øh, ja det no, er sådan, der <laughs> skete det faktisk. Altså, vi, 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 mødtes hjemme hos mig, og fik, fik snakket tingene godt igennem, og, ringe ringede lidt rundt til nogle folk, og, og, der, var, der var jo spillere i, i, OB, som også var klar til at, at, at hoppe frem, men de havde jo ikke lige de havde ikke sådan en vigtig kamp for os, de havde ikke så travlt, som vi havde. Mm. Så vi havde fået, fået spillere med på ideen. Mm. Øhm, men, men ja, altså det, var, det var naturligt, at, at det var meget dansk, der, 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 der gjorde det. Dan er også øh, vokset op herude og, og har de samme følelser, som, som, som jeg har. Så altså det var helt naturligt. Og hvordan får man så klinket skoven i en trup efter sådan noget, hvor det, det, er en konflikt, og så skal man jo videre, og man spiller stadigvæk på samme hold, jo. Ja, øh, og, og, der var jo også nogen, der mente, at det kunne slet ikke lade sig gøre, og det ene og det andet, og, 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 der var måske også lige lidt, uh, lidt, stille i, gang, i, i lige, uh, lige ugen efter, og der var ikke, uh, det var ikke alle, der var, der var sådan helt tilfredse med, med vores uh, beslutning, uh, og eller ikke, når vi mødte nogle modstandere, så kunne vi også godt lige få... Uh, fået nogle, nogle råd med på vejen, <laughs> øhm, men altså som jeg husker det så gik der måske 14 dage, så var det ja, okay, så var vi i gang igen ikke? Og, ja. og så var det sådan det var ja. øhm, alt det her jeg, jeg, jeg kan godt mærke at hele samtalen med dig det, det kommer sådan meget tilbage til det her med, med klubfølelse ja. og kærlighed til til Brøndby altså, hvor, hvor hvor meget har, har Brøndby fyldt i dit liv sådan hele indtil nu? Jamen meget. <laughs> Rigtig meget. Uh, som sagt, så startede jeg jo med at spille herude, da jeg var 6-7 år. Uh, og, og siden dengang, der har jeg jo været herude 4-5-6 gange. Nogle gange 7 gange i muren. Mm. Uh, jeg havde lige 3 år, hvor jeg var i, i Hvidovre, uh, da, da, da jeg stoppede. Uh, så, så alt i alt, så, så er det tæt på en... 8-39 år. Ikke? Så, så det, det, jeg har brugt en del timer herude. Og, og det, det er mildt sagt. Ja, og det, og det, gør jeg, det, gør jeg, det gør jeg gerne, øh, fordi at, som jeg startede med at sige, det er den her, man får det her familieagtige forhold øh, til, til menneskerne og til, til klubben, og man kender hinanden, og, nu kommer jeg meget over, hvor det hele det startede for mig, også altså over i, i amatørafdelingen. Øh, og øh, der er stadigvæk nogle af de samme mennesker, der kommer derover, øh, som der gjorde for nogle 30 år siden. Mm. Og øh, jeg, ser, jeg, følger, jeg ser heldigvis også alle de her kampe herinde på stadion, som jeg, som jeg nu kan øh, komme til øh, og, og følger dem. Og, øh, så der er rigtig mange folk, der går igen og igen. Og øh, ja, det, det, det er svært ikke at, ikke at holde af det. Hvordan føler du sådan alt det her med, jeg, jeg kan huske, at jeg for nogle år siden i hvert fald efterlyst lidt mere bro mellem amatørafdelingen og, mm. og det, der foregår herovre. Altså synes du, det er blevet bedre, eller er det noget, man bygger på, eller savner du også lidt mere? Ja, det savner jeg stadigvæk noget af. <laughs> Jamen, altså, det, de, vi, vi, har, vi arbejder på det, lad mig sige det sådan. Og, mm. altså, øhm, jeg tror, det vil være godt for alle, hvis, øh, hvis, hvis vi kommer lidt tættere på, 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 på hinanden. Og Fysisk meget tæt, men også lige... Ja, ja, altså bare er lidt mere som som en klub i i i, i nogle hensigninger hensigter. Og altså nu har jeg med, med med kvinderne at gøre, altså begyndt at prioritere dem lidt mere også og så give dem nogle øh, nogle no, no bedre forhold og, og sådan. Det, det det tror jeg det kan være være være, være rigtig godt for alle, så vi er også udadtil, så vi mere ligner, at vi er vi er vi, er, vi er en, en, en klub. Det det tror jeg er vigtigt. Ja. Ja, nu blev du ikke til guld øh, i sidste sæson, ja. men, men modsat øh, Superliga-holdet her, så, øh, så spiller I jo om guld hver år. Øh, hvad er det for en sæson, I øh, er gået ind i nu? Øh, en svær sæson. Øh, og det, det Sådan er det jo, når man har med de her kvinder at gøre og, og, og træner så dygtige spillere, så... Øh, så forsvinder nogle af dem også, og igen i år har vi har vi mistet nogen, og det det gør mig stolt, men men samtidig så øh, gør det mig selvfølgelig også lidt lidt bekymret i forhold til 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 den her sæson her, fordi at det det er ikke helt lykkedes os at at få hed, hed samme erstatninger ind, men men på den anden side så er der så nogle nye spillere der der, der tager over, og vi har, har fået en rigtig fin start på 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 sæsonen. Så øh, vi håber, at når vi når foråret, at, øh, at vi så stadigvæk kan, kan, kan være med og, og spille med om det. Og nu, hvis man kigger på, på, på rækken nu, så øh, ser man jo både i Sinorsjælland, AB, AGF. Øh, lidt mere noget, som, som også øh, klinger mm. af den Superliga, vi kender fra herresiden. Hvad synes du om den udvikling? Jamen det synes jeg er fedt. Altså, det, det, nu skal vi til, til AGF i weekenden, og det lugter lidt mere fodbold, når det hedder Brøndby AGF frem for Brøndby VSK. Uh, så so, so det er det, det med til at promovere de her uh, piger her, og, og det kan også godt trække nogle flere tilskud på på stadionet, at, at Brøndby møder AGF og Brøndby møder OB. Mm. Uh, så so, so det, det synes jeg er, er, er dejligt. Ja. Som spiller, så, så, så kan man tit blive spurgt, om sådan, hvad, hvad drømmer du om? Hvad har du ambitioner om? Mm. Nu er du godt i gang med din uh, cheftrænerkarriere. Hvad, hvad har du af drømme og ambitioner for din uh, karriere som cheftræner? Men lige, nu, lige, nu, øh, lige nu er jeg hos kvinderne, og det, det er jeg faktisk rigtig glad for. Så, så altså Det, jeg drømmer mest om lige nu, det er, at, øh, at de her piger de skal have så gode forhold som muligt, og øh, det, det fortjener de virkelig. Øh, jeg, jeg, jeg drømmer ikke så meget mere om, hvad der skal ske med mig om, om et år, eller to år, eller tre år. Øh, nu har jeg været her i, i små fem år, det kan godt være, at jeg skal videre på et tidspunkt. Det kan også godt være, at jeg skal have drenge eller herre igen øh, på, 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 på et tidspunkt. Øh, men det har jeg egentlig ikke. altså der, der lever jeg meget sådan lige her nu. Så du går ikke og tænker at, tænke, at ligesom, visse fans, de kan jo godt gå og tænke sådan, åh, gad vide om vores næste cheftræner, det kunne være Per Nielsen. Altså kunne du ja. se dig selv herover? Er det noget som du, du kunne se øh, sådan, som øh, cheftræner for Superliga holdet? Nej, jeg ved ikke, jeg kan se mig selv som cheftræner, det ved jeg ikke, men jeg måske godt se mig selv, jeg kan sagtens se mig selv i en eller anden rolle øh, om, omkring holdet på på, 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 på sigt, om det er som assistent eller noget helt andet, det det ved jeg ikke altså som sagt så har jeg været her i 39 år jeg elsker den her klub øh, rigtig meget øh, så, så det er jo også meget naturligt for mig at, øh, at blive her men øh, ja nu må vi se jeg, jeg, jeg er ikke afvist over for noget som helst øh, og, og lige nu er jeg bare rigtig glad for, for det jeg laver det er i hvert fald dejligt at øh, du stadigvæk på 39 år eller ja, det er okay. Whatever. Er er herude, så man kan kan løbe ind i det, og så må vi jo se, om fremtiden bringer dig herover ja. eller om den uh, måske bringer på et, uh, et, et at du kan blive bosat i udlandet. Okay. Hvem ved? Ja. Uh, du skal i hvert fald have tak, Per, fordi du uh, du kiggede forbi vores uh, vores podcast -serie her. Det var vores uh, fjerde. Ja, uh, fjerde legend, Ja, jo. Jeg skulle være sikker. Fjerde legende interview uh, uh, i serien som vi laver sammen med uh, med Otto. Det var en fornøjelse, Per. Velkommen. Tusind tak, fordi I lyttede med derude. Vi lyttes ved på genhør.